Slippe, så dyk ned i det med nogen, der kan give dig den klaring og den sparring og den dit datten. Men spørger du mig, hvordan jeg gør det, så beskæftiger jeg mig slet ikke med det. Men pointen er det der med, hvis vi spørger, hvordan slipper man noget? Ja. Hvis man spørger mig, man booker en, der hjælper en med at slippe, lægger sig på briksen, gør hvad de siger, slipper det, går hjem, og så man videre. Okay. Og for andre vil det være, at man melder sig til et forløb over fire gange hos Ole, der bor på Nordfyn, og så danser man det ud. Kan du se, hvad jeg mener? Der er mange tilgange til at slippe ting. Men hvis man nu godt kan lide at være sådan en, der debatterer lidt om sine problemer, så må man hjertens gerne dykke ned i det. Så I skal heller ikke sammenligne min måde at være i verden på med jeres. I skal bare finde ud af, hvad giver jeg glæde. Og det vil I altså blive meget mere uddannet i op i flowet, end i modstanden. I modstanden er det bimlerej, knoklerej, og så min korte version vil være, fokuser på din vibration, hvert fra tilfreds eller over. Så er du op i flowet, og så skal de der ting falde fra af sig selv. Dykker du ned i modstanden, så vil min version være at finde en, der kan arbejde med dig sådan forholdsvis hurtigt, så du slipper og så op igen. Og så er det jo det her med at gå i arenaen. Hjælp det? Ja, nej. Hvis det hjælp, fedt. Hvis ikke, så kan vi finde en ny. Så det er hele det der arbejde, der ligger i at komme tilbage til kend dig selv dybest set. Ikke? Når vi interesserer os, altså i gamle dage vil jeg jo sige, det der med at interessere sig for, hvad man skal slippe, det er jo helt unødvendigt. Men det er jo fordi verden er, som vi er, og det er sådan min hjerne er. Og der er jeg ved at få en større forståelse af, hvad nu hvis det er det, der er hele ens passion? Og snakke om alle de her ting. Jo mere man kender sig selv. I starten bookede jeg mange hjælpere, som var alt for relaterende til mig. Så når jeg lagde mig på briksen, så er de sådan, ja, Christine, hvad farve har smerten? Så lå jeg bare, det, altså, hvordan svarer man på det spørgsmål? Yeah. Det er den forkerte hjælper til sådan en som mig. Er det ikke rigtigt? Ja. Og nogen vil sige, jamen, den er sådan lidt mintgrøn. Fedt. Altså, og så vil snakken gå derfra. Kan I se? Så det er virkelig individuelt, og det er relativt. Og det, der skal jeg være sådan, jeres navigator, det er det nydelsesfuldt? Er det nærende? Var det sjovt? Har vi lyst til at gentage det? Vil vi have mere af det? Og hvis vi støtter os selv, så er det det, vi gør. Og hvis ikke, så gør vi lige præcis det modsatte. Ikke? Der er så mange mennesker, der oplever et eller andet, og så kalder de det den nye sandhed. Og så skriver de en bog om det, og så skal vi alle sammen være forkerte over, at vi ikke kunne ændre det på 21 dage, eller 5,5 døgn, eller... Der er så mange måder, I kan slå jer selv hjem på, og blive helt forvirret og forkerte, og fuldstændig sat ud af kurs. Fordi I tror, altså, at I skal gøre det som alle andre. Og vi er bare fuldstændig forskellige, så jeg har altså kærlighed til, at der er nogle ting, jeg har været mange år om at slippe. Og jeg har kærlighed til, at der er nogle ting, jeg slap lynhurtigt. Og jeg dømmer ikke, var det godt, var det skidt. Jeg er egentlig bare, nu er det klar. Der er stadig